tak. Jeg hedder Arne Bang-Mikkelsen, har den fornøjelse at være direktør for Bellacenteret, også for Bella Sky. Og sådan en dag som i dag er jo en stor dag. Jeg har nu kigget på byggeri. Jeg var 2,5 år, 400 mennesker at bygge, og det kostede 1,6 milliarder. Så kommer jeg her og ser, at 4 meget, meget dygtige mennesker, både arkitektonisk og bygningsmæssigt har lavet et fantastisk værk her. Jeg er sikker på, at arkitekterne for 3 gange Wilson, som har tegnet projektet, vi bliver dybt besundet, når vi ser, hvor flot det kan gøre på den her måde. Jeg vil gerne sige tusind tak til jer. Tak for en enormt stor oplevelse, indsats I har gjort. Jeg glæder mig til, at vi den 16. maj, når vi skal ind i hotellet, og vi finder en rigtig flot sted i forhanden, hvor det der bygningsværk kan være, og vise, hvad Lego Kloster kan gøre, både for små og store. Ingen er for små, og ingen er for store til at lege med Lego Kloster. Det er det her typisk eksempel på. Så jeg glæder mig meget til, at vi skal komme med ud og indvide det, og vi kommer til maj måned. Så drikker vi endnu en gang, hvad skal det være. Så tak til jer, tak til Lego. Jeg synes, det er en meget, meget, meget flot gave, vi har fået. Tak skal I have.